Dometic har en rigtig bred vifte af forskellige produkter, som man kan forsøge sit campingliv med, Sten. Det er rigtigt. Hvad er det for nogle produkter, I har? Jamen, vi har alt fra alt muligt til komfort, lige fra kølebokse, aircondition, gaskomfur, alt inden for det. Ja, og bakkamera og alt. Bakkamera, lader, elsystemer. Vi leverer rigtig meget til campingfabrikkerne, dem der laver selve campingvognene. Dem leverer vi rigtig meget til. Det er jo sådan, så I har en europæisk omfattende serviceaftale. Ja, det er rigtigt. Vi har lavet vores premium partner, Dometic Premium Partner i år, som er et system, vi har sat i gang i alle lande i Europa, hvor vi på den måde kan sørge for, at vores service bliver helt i top. Det vil sige, at man kan tage en tur til Gardasøen, og der, vi har lige pludselig et problem med en af vores produkter, og så kan man kontakte os på, igennem vores hjemmeside. Går man ind på dometic.dk og går ind på service, så kan man finde vores servicepartner og på den måde få et stort kort og finde den rigtige. Ja. Nå, men jeg kunne egentlig godt tænke mig at snakke lidt om jeres nyheder også, og på en af dem er jo rigtig, rigtig imponerende, synes jeg. Nu står du lige ved siden. Det står jeg lige med her. Det er vores nye CFX 95, som er en kompressorboks, som går ned til minus 22. Det vil sige, at man kan virkelig lave frost. Vi har to rum i, de kan styres individuelt. Store rum, man styrer det herude på. Vi har 230, vi har 12-24 volt i. Så det vil sige, at det er faktisk ligesom et køleskab? Det er fuldstændig ligesom et køleskab. Og vi har endda lavet en lille app til vores mobiltelefon, så man kan styre det fra den af. Kan du fortælle mig fordelen ved kompressorkøleskab frem for termoelektrisk eller absorption, de andre typer, jamen, der er? Der findes jo absorption, som er den meget, meget brugt i campingen. Så har vi termoelektrisk, og så har vi kompressoren. Kompressoren, det er faktisk den bedste løsning rent kuldemæssigt. Der kan vi styre det 100, om du går ned i 30 grader varme, der kan vi bare lave kulde. Ingen problemer i det. Hvor mange liter er den på? Den er på 95. Og vi har faktisk over på den anden side derovre, der har vi der også en nyhed. Det er en 28 liter, så vi har dem fra 28 liter helt op til 95. Vi har 35, 40 og 50 og så 65 og 95. Så man kan finde en køleboks, der passer lige præcis i den størrelse, man har behov for. Ja. Ja. Dometic er jo også rigtig store og nok en af de største leverandører på markedet er aircondition. Både de tagmonterede, men også de kistevægsmonterede. Ja. Ja. Men der er der så sket noget nyt på en af jeres rigtig populære modeller. Fristjetten, som vi har både i 17, 2200 og 2600, har vi fået en ny ADB, som er luftlederen på aircondition. Den er lavet sådan, så luften bliver spredt endnu bedre ud i hjørnerne, endnu hurtigere, og det styres meget, meget let ved, at man kan strege på den her, hvor man kan justere op og ned, og på dem i hver side, der kan man dreje, så luften ligesom kører ud til siderne, så vi kommer ud i alle hjørner af campingvognen stadigvæk. Og det er en helt ny... Det er en helt ny... Ja, og det er den del, der sidder inde i campingvognen. Det er den del, der sidder inde i, og den følger med, når man kører en fristjet.